Hej, mit navn er Benjamin, og i dag skal vi tage et juleselfie på 30 sekunder. Okay, jeg har fundet den. Er vi klar? Er det godt? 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 Okay. Vi er i fotostudiet, og vi har tænkt os at gå ind og tage et billede og downloade det på telefonen bagefter. Fordi det kan man gøre, efter man har set noget her. Og sæt på billedet, og hold dig derefter helt stille. 3, 2, 1. Nej. Stå sammen på det her billede. Nej. Det er jo fandme... Nej. Okay. Nej. Det var vores julebilleder. Skriv, hvem der vandt.